Hej og velkommen ser Wicked Crew. Denne gang skal vi igen spille Super Mario. De gamle klassikere fra Super Nintendo. Og der har vi jo igen Gizmus med. Yay! Og det er så hyggeligt. Yeah. Og vi sidder med vores solvand og spiller imens, så vi står ikke helt tørt, når vi skal løbe Mario igennem banerne. Nej, så vi har mana. Vi skal drikke mana. Vi skal have mana. Yeah. Så lad os gå i gang. Mm. Vi har også chokolade, så det smører vores mana. Ja, chokolade. Så lad os gå i gang. Skal jeg ikke? Ja. Okay. Okay, det var lige den knap der, ja. Det var der. Skal jeg lige lære Gizmusen, hvordan hun gjorde sig. Nej! Shit! Okay. Ja, gik jeg, tror jeg lige. Men det gik da fint, det gik da fint, det gik da fint. Flytter. Okay. Jeps. Oh. Ja, det gik hurtigt! Uden at dø! Uden at dø! Yeah! Værsgo, så er det Gizmus tid. Åh nej! Den plejer du at gå til. Nej! Hold op, så er det min fontur. Er der ikke noget, vi kan bruge her? Det går godt. Så skal vi lige tænke på, at vi dør lige sådan. Der er nemt nok. Og så kører jeg bare igennem. Nå. Lige meget. Vi lever. Nej! Åh nej! Åh! Jamen, åh ej! Åh, shit, man! Okay. Ja. Shit. Jamen, okay. Jesus. Og det der, de plejer også at være herinde. Ja. Men fordi vi brugte den, så er de ikke der mere. Det er godt. Bedre end ingenting. Godt. Okay, tag det roligt. Og nu! Nej, hvor er jeg. Åh, skaden er ikke sket. Det er ligesom, om jeg havde den før. Godt. Ja. Okay. Ja, men godt, man skal være forsigtig her. Sådan. Værsgo. Martin har fået min rolle. Han gennemfører banen, og jeg dør. Ja. Vent og se til Call of Duty. Jeg dør, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg får Martin. Han siger snap, og så får han mig også i det. Ja. Jeg tror, jeg har min spillestil er tabt på gulvet. Husk, de grønne, det er dem, der går hele vejen ned af skildpadder, og de røde, det er dem, der går fra ud til kanten og tilbage igen. Okay, tak. Det kan jeg huske. Du kunne også huske så mange. Wow! Det var lige der, jeg følte død mig. Fuck den her. Lige den der jo! Den er jo ikke til at ramme. Nej. Jesus. Så er det min tur. Jeg glemte lige, hvad for en kamp jeg skulle ind og trykke på. Sådan. Går de også ned? Ja, det gør. Godt. Tag det stille og roligt. Ja, det kan være lige meget, fordi du står stadigvæk noget. Ej! Værsgo, så er det Gizmus tur. Okay.
Nej. Ja, ja. Godt. Ja, det ville være rart at tage den der. Sådan. Godt. Yes. Ja, rolig. Så, sådan. Der kommer også en mere, når du skal... Men der dør du ikke der. Så. Yes. Åh, nej. Åh, ja. Det var faktisk ret svært, den bane der. Ja. Den kan jeg ikke engang huske. Jeg skal lige huske. Jeg skal lige prøve at se, når du kommer længere ind, om det også er sådan en... Ej! Kom så, gisen. Ja. Den er jo sgu da lidt lang, den der. Ja. Ej, den er, ja. Ja, det er den faktisk. Okay. Lad os se, hvordan den er. Ej! Så er det gisen igen. Nu, og der skal... Åh! Nu bare igennem, det når du ikke. Godt sådan. Kan du huske, om det er op eller ned? Nej. Prøver. Tag det bare stille og roligt. Det er ikke så svært med at gå igennem dem der. Åh, godt, det er rigtigt. Sådan. Yes, og så. Ja. Og hopper over den. Yes. Bare tag det stille og roligt. Nu er vi så langt godt. Oj, godt. Godt. Nej! Så. Åh, oh, Jesus. Så. Men I kan høre, vi hygger os. Jeg har det skide sjovt, når vi spiller sammen. Ej! Fuck! Der gik ikke. Der kunne jeg så ikke lige gøre mit hjem. Det var også det der, jeg ville prøve på, men den kom for stærkt, den der. Ej! Nu får vi lige noget at styrke os på. Fordi jeg tager lige over for gis. Så ej! Isens tur. Jeg tager lige noget at styrke mig med. Nej! Jeg ved sgu ikke, hvad jeg lige prøvede der. Nå, fint. Kan godt.
Ej. Jeg er død. Jeg har hoppet rundt på den, men jeg var ikke død. Jeg troede, jeg skulle lige. Så går vi i gang igen. Hvis du bruger til. Ja, vi har nogle problemer med den bane der. Ja, faktisk. Men vi giver ikke op. Ej. Så. Rolig, jeg bare hopper. Ej, vent lidt, der kommer en flamme der. Træk vejret. Så, du er i botten lige der. Og så husk, der kommer flammer der. Ja! Yay! Undskyld, Mette. Tak for det, Mario. Min prinsesse at andet snart! Fucken, hvor svær den der! Ja. Nej. Dem der sjov, den der. Ja. Så jeg vil sige tak for gisen og mig spillede et muntert og hyggeligt gammelt klassiker. Så vi vil fortsætte igen i den anden, næste afsnit af Super Mario sammen med Gizmus. Så tak for det. Hej hej!